Goddag, jeg hedder Osvald Petersen. Jeg er analysechef i Cepos. Jeg har regnet på, hvad den såkaldte PSO-afgift koster forbrugerne, og det viser sig, at det er en meget dyr og dårlig form for beskatning. Vi skal finansiere vedvarende energi på en bedre måde, og derfor bør PSO-afgiften afskaffes. Læs mere på hjemmesiden.